Information til dig, som skal hjerteopereres, og dine pårørende. Når du er klar til operationen, kører en serviceassistent dig til operationsgangen. Her bliver du modtaget af den anæstesisygeplejerske, som er ved dig under hele operationen. Din operation tager 4-6 timer fra anæstesipersonalet forbereder dig til operationen, til du er modtaget på Vita. Vita er et intensiv- og opvågningsafsnit for patienter med hjerte-, lunge- og karsygdomme. Når operationen er overstået, bliver du kørt direkte fra operationsgangen til Vita. En serviceassistent, anæstesisygeplejerske og en anæstesilæge følger dig. Du skal være på Vita i cirka 1 døgn. Du modtages af plejepersonalet på Vita, som sørger for at tilslutte dig til overvågningsudstyret. Præcis når du har fået foretaget CFG gange 4, det er gået fuldstændig klart. Anæstesisygeplejersken overdrager rapport om dit operationsforløb til den intensivsygeplejerske, der tager imod dig. Du er stadig påvirket af bedøvelsen og sover endnu, når du kommer til Vita. Her i de følgende gennemgår vi det udstyr, som du har tilsluttet under opvågningen på Vita. Centralt venekateter sidder oftest på højre side af halsen. Her kan vi give dig medicin og måle forskellige tryk i hjerte- og lungekredsløbet. Tuben sidder i din mund og går videre ned i dit luftrør. Tuben er tilsluttet en respirator, som trækker vejret for dig, indtil du igen selv er klar til at trække vejret. Bedøvelsen påvirker din evne til at trække vejret. Indtil bedøvelsen er helt ude af kroppen, vil du i perioder selv trække vejret, og i perioder vil respiratoren overtage din vejrtrækning. Evnen til selv at trække vejret genvindes langsomt, og tuben fjernes fra luftvejene, når din vejrtrækningsevne er normal igen. Det kan være ubehageligt at have tuben i halsen, men vi er hos dig hele tiden og holder øje med, hvordan du har det. Du kan ikke tale, så længe du har tuben i halsen, men du kan nikke eller ryste på hovedet. Vi stiller altid spørgsmål, som du kan svare ja eller nej til. Når du har fået fjernet tuben i halsen, kan du tale igen. Du vil føle ømhed i halsen derefter. Drænene sidder omkring dit hjerte og eventuelt dine lunger. Der vil altid være blødning efter en hjerteoperation. Drænene sørger for, at blodet løber fra din brysthule. Du får dit eget blod tilbage i din blodåre igen via et slangesystem. Blødningen aftager i timerne efter operationen. Vi kan sandsynligvis fjerne dine dræn i løbet af aftenen eller næste morgen. Arteriekanyle sidder ved dit håndled. Det er et lille plastikrør, som sidder i en pulsåre. Den måler dit blodtryk konstant. Vi tager også blodprøve derfra, så du ikke skal stikkes hver gang. Venflons sidder i din blodåre, oftest på armene. Herigennem får du væske og medicin. Pacemaker. Under operationen bliver der sat nogle tynde ledninger på dit hjerte. Ledningerne er forbundet til en pacemaker. Plejepersonalet kan starte pacemakeren, hvis din puls bliver for lav. Det er en helt normal reaktion at have en lav puls efter en hjerteoperation. Blærekateteret bliver lagt på operationsgangen under bedøvelsen, og du skal beholde det, indtil du skal tilbage på sengeafdelingen igen. Vi kontrollerer, hvad du får ind af væske og hvad der kommer ud igen, for at dit hjerte har de bedste vilkår efter operationen. Overvågningsskærmene holder vi øje med konstant. Vi overvåger din vejrtrækning, dit blodtryk, din hjerterytme, din iltmætning og mange andre målinger. Selvom der kommer alarmer fra overvågningsskærmene, betyder det sjældent, at der er noget alvorligt galt. Det kan blot være målinger, som personalet skal forholde sig til. Du har forbindinger på benet og brystkassen. Vi holder øje med, om der er gennemsivning. Kirurgen ringer til dine pårørende, når operationen er overstået. Når han har ringet, vil der gå cirka en time, til du er modtaget på Vita. Pårørende er altid velkomne på Vita. Når I som pårørende kommer ind på Vita, bliver I mødt af en sekretær i vores information. Sekretæren ringer til opvågningsstuen for at fortælle plejepersonalet, at du er ankommet.
Du finder vej til opvågningsstuen ved at følge de grå pile i gulvet. I Vita har vi også et opholdsrum for pårørende. I opholdsrummet er der et taskeskab, et køleskab til eventuelt medbragt mad, en kaffemaskine med mere. Vi ved, at det er svært at være pårørende, og at ventetiden kan føles meget lang. Det er en tid med mange tanker og bekymringer. Har I spørgsmål, er I altid velkomne til at henvende jer til plejepersonalet. Når I som pårørende kommer til opvågningsstuen, beder vi jer om at hænge overtøjet uden for stuen og vaske hænder ved vasken på stuen, inden I går hen til sengen. Dette er hensyn til hygiejnen. Vi sørger for, at du er ordentligt smertedækket. Vi spørger dig flere gange om, hvordan du har det. Også mens du ligger med tuben i halsen. Da du jo ikke kan tale på dette tidspunkt, skal du blot nikke eller ryste på hovedet. Det er vigtigt, at du fortæller os, hvis du har smerter. Du skal regne med, at du vil føle en generel ømhed i kroppen. Det er en helt naturlig følge efter en hjerteoperation og er ikke farligt. Når du vågner efter operationen, kan du vågne lidt uroligt op, og det er helt normalt. Du er stadig påvirket af bedøvelsen. Som nyopereret hjertepatient har man ofte kvalme det første døgn efter operationen. Vi tilbyder dig kvalmestillende behandling og kan give dig akupunktur. Personalet er uddannet i at lægge nålene de steder på kroppen, som modvirker kvalme. Du har også mulighed for at få kvalmestillende medicin. Når du er helt vågen, er du klar til at få fjernet tuben i halsen. Når du har fået fjernet tuben i halsen, får du et iltkateter i næsen. Iltkateteret skal du beholde under hele indlæggelsen på Vita. Iltkateteret skal du også have på tilbage til din sengeafdeling. Blødningen er nu aftaget så meget, at vi kan fjerne dine dræn. Inden dine dræn bliver fjernet, skal du op og sidde på sengekanten. Du skal også prøve at stå ved siden af sengen. Derved bliver operationsområdet drænet for eventuelt blod. Det kan godt virke uoverskueligt at skulle op på benene allerede få timer efter operationen, men vi har minimum 2 plejepersonaler til at hjælpe og støtte dig. Mange synes, det er rart bagefter og føler det også som en milepæl på vejen til at blive frisk igen. De fleste er meget trætte efter operationen og sover det meste af tiden. Det er helt naturligt at føle den træthed. Du har netop været igennem en stor operation, og du er stadig påvirket af bedøvelsen. Desuden gør lettelsen over, at operationen er overstået, og at alt er gået godt, dig træt. Du har brug for meget hvile. Der er andre patienter på stuen, og der kan til tider være megen uro. Din søvn vil blive afbrudt af lydene fra alle de aktiviteter, der er omkring dig og din seng. Dagen efter operationen bliver du gjort klar til igen at komme på sengeafdelingen. Du bliver vasket, hjulpet op i en stol, får morgenmad og får fjernet det meste af dit overvågningsudstyr. Anæstesilægen og intensivsygeplejersken vil gå stuegang på Vita. På stuegangen tager vi blandt andet stilling til, hvilken medicin du skal have efter operationen. Når du er klar, kommer du tilbage på din sengeafdeling fuldt af intensivsygeplejersken. Vi ønsker dig en rigtig god bedring.